Hver eneste dag, året rundt, leverer danske transportører enorme godsmængder sikkert og effektivt igennem trafikale, administrative og økonomiske labyrinter. Derfor er ITD's medlemmer et vigtigt led i kæden, når der skal transporteres varer fra producent til forhandler og videre til forbruger. Brancheforeningen, Foreningen af Danske Eksportvognmænd, kendt som FDE, blev stiftet i 1948. I 1997 blev de kommercielle aktiviteter samlet under FDE-navnet, og i 1999 ændrede Foreningen af Danske Eksportvognmænd navn til International Transport Danmark, ITD. I dag har FDE og ITD fælles hovedsæde centralt beliggende i Padborg. ITD leverer et full-service-koncept til medlemmerne. Vi kan hjælpe i langt de fleste af de situationer, du kommer ud for i en transportvirksomhed. Vi prioriterer forskning, uddannelse og udvikling højt. ITD har stor indflydelse på transportpolitikken i Danmark og i EU, og vi arbejder hele tiden på at sikre optimale vilkår for den internationale transport. Det er svært for den enkelte vognmand at holde sig ajour inden for alle områder. Derfor har ITD oparbejdet en omfattende videnbank på områder som jura, teknik, økonomi, IT, miljø og sundhed. Alt med udgangspunkt i transportbranchen. Og vores eksperter inden for de specifikke områder er altid parate til at hjælpe medlemmerne. ITD har også et specialistteam, der er klar til at rådgive på en lang række områder. For eksempel forhold omkring transporttyper som farligt gods, levende dyr, fødevarer og foderstoffer. Bedankt for Zusenden von et Dokument med det i Boden. Overvejer du etablering i udlandet, eller oplever du problemer i kommunikationen med de udenlandske myndigheder, kan vi også hjælpe med det. ITD-specialister lægger stor vægt på altid at være opdateret med nyeste viden til gavn for medlemmernes hverdag. I ITD er vi dagligt i kontakt med myndigheder og organisationer i hele Europa. Det giver os den baggrundsviden, der skal til for at yde medlemmerne den bedst mulige service. Køre-hviletidsreglerne stiller store krav til planlægning og disciplin, både hos vognmanden, disponenten og ikke mindst hos chaufføren. Disponenten skal sikre, at godset når frem i tide, og at vogntoget er klar til næste opgave. Chaufføren skal sammen med disponenten hele tiden regne frem til næste hvil, næste pause og næste køretid. Yes. ITD tilbyder uddannelse, hjælperedskaber og daglig rådgivning. I ITD støtter vi medlemmerne i det strategiske arbejde. Det kan være i form af juridisk og økonomisk sparring, uddannelse og erfaringsudveksling. ITD prioriterer netværksgrupper højt, og vi støtter arbejdet med administration, sekretærhjælp og forslag til arrangementer. Vi arrangerer fyraftensmøder, studieture og diverse uddannelsesforløb for medlemmerne. Vi lægger vægt på information og kommunikation. Derfor sender vi et ugentligt nyhedsbrev med orientering til medlemmerne om alt af interesse for branchen. Desuden supplerer vi med nyhedsmails og hasteinformationer. På vores hjemmeside finder du informationer, programmer og vejledninger og meget mere. Klik på www.itd.dk. Den daglige telefoniske kontakt med medlemmerne er vigtig, men det er mindst lige så vigtigt at mødes ansigt til ansigt for at diskutere aktuelle spørgsmål og branchens vilkår. ITD har forskellige arrangementer i årets løb. Det kan være den årlige generalforsamling eller virksomhedsbesøg, hvor medlemmer åbner døren for kolleger. Ved de årlige medlemsmøder informerer foreningen om aktuelle emner. Der er mange gode grunde til at vælge ITD. Med dit medlemskab hos os får du en samarbejdspartner, der har styr på udviklingen i branchen. Vi er tæt på din hverdag og altid parat til at give dig den service og support, du har brug for.